Tag. Ah ja, Hegelklar. Jeg begynder at græde, hvis I fortsætter, at det bliver stående. Det betyder helt vildt meget. 16 millioner kroner skattefrit. Det kommer til at lande et rigtigt tørt sted. Egentlig har jeg jo altid haft det sådan, at jeg synes, at det var helt forkert, at der skulle være konkurrence for komik. Fordi det der med at tage imod trofæer og tage pænt tøj på, det er jo dem, vi ligesom skal pege på og grine af. Men så lige i aften, så har jeg det faktisk helt omvendt. Og jeg havde faktisk ikke troet, at jeg kunne vinde, fordi helt seriøst, vi har jo haft sådan nærmest en helt skør social media-agtig konkurrence de sidste dage. Og der er jeg op imod nogle mennesker, som udtrykker sig primært i memes. At det er jo mennesker, som kan sætte et bihoved på deres eget hoved. Hvad gør man? Altså, man har ikke en chance ligesom, vel? Altså, men hvis det viser noget, så viser det da i hvert fald, at Flow TV er dødt, når Ruben Søltoft ikke står heroppe. Altså. Men det er fantastisk at stå i aften over for alle jer, og næsten lige så mange hjemme bag skærmene. Og tusind tak til hele holdet bag turnéen. Det har været de samme i masser af år. Mads og Stine med på tur. Frank Panduro, men jeg ikke ved, hvad jeg laver. Og også holdet bag Lillemand. Der er alt for mange til at nævne, men i hvert fald MC, som altid er med på at skrive. Og Michael P., som er min partner in crime. Det er fuldstændig fantastisk. Tusind tak. Og tak til alle jer, som har stemt. Jeg ved, at det er ikke de der teens ude bag skærmen, der har. Det er jer, som sidder her, som har stemt. Og det er jeg super glad for. Tusind tak for det. Jeg tror på, at der er mere brug for komikere nu end nogensinde. Når verden står i flammer, så tror jeg, der er brug for, at der er nogen, der hjælper til at pege på det, der stadig er tilbage og grine af. Tusind tak. Tak for det.